God aften og velkommen til søndagens nyheder, der også er sport sidst i udsendelsen. Men vi begynder med en smagsprøve på, hvad der venter jer. Rikke Jacobsen kæmper for at lovliggøre cannabis til syge mennesker, fordi stoffet hjalp hendes egen far. Så bliver det for mig lidt sekundært, at jeg i en periode var kriminel. Frivillige ledte efter gammel krigsfly. De fandt en farlig håndgranat. Altså lige pludselig så ligger der bare en hel håndgranat. NFH rykker ned fra Danmarks bedste håndboldrække. Alligevel er optimismen større end nogensinde før på Falster. Rikke Jacobsen fra Korsør har flere gange brudt loven for den sag, hun brænder for. Hun mener nemlig, at det ulovlige stof cannabis giver syge en øget livskvalitet, og hun kæmper for at gøre det lovligt. Hendes egen far havde ifølge Rikke Jacobsen stor gavn af cannabisolien, da han blev uhelbredeligt syg. Jeg er ved at skrive et læserbrev. Selvom det langt fra er en let kamp at vinde. Det er en stor desperat beslutning at kriminalisere sig selv for at anskaffe cannabis til sin kære. Så gør Rikke Jacobsen alligevel hver dag et forsøg her fra sit hjem i Korsør. Jeg synes simpelthen, det er uretfærdigt. Altså, jeg synes, det er uretfærdigt for dem, at de ikke kan få lov til at tage det, der hjælper dem. Hun er næstformand i Medicinsk Cannabisforening og arbejder aktivt for at lovliggøre cannabis til både fysisk og psykisk syge i Danmark. Det er jo ikke misbrugere. Det er helt almindelige mennesker, ligesom mig selv, som har arbejde og familie, som bare vil gøre noget for deres sygdom eller deres pårørende sygdom. Og for nogen har det hjulpet. Og hvorfor skal de så stoppes i det? Selvom Rikke Jacobsen i den grad brænder for det, hun gør. Her er min far, og her står jeg. Så er det dog ikke helt tilfældigt, at hun er en af frontløberne i foreningen. Det minder om en rar tid, vi havde sammen. For 17 år siden blev en dyster dom nemlig en del af virkeligheden. Jeg fik at vide, at min far han var rigtig syg af prostatacancer. Lægerne forsøgte med flere forskellige behandlinger, men uden den store succes. Og derfor besluttede Rikke Jacobsen at tage sin fars skæbne i egen hånd. Det handlede bare om min fars liv, og at han skulle have det godt. At vi kunne forlænge hans liv, at det ikke var slut nu, for han havde så meget livsmod tilbage. Kort efter startede en ihærdig søgen på nettet. Det var Silk Road, som hjemmesiden hed. Og før Rikke Jacobsen fik set sig om, havde hun gjort sit første køb af cannabis. Jeg var en desperat situation, jeg ville hjælpe min far. Og det var næsten koste, hvad det ville. Så bliver det for mig lidt sekundært, at jeg i en periode var kriminel. Efter kun ganske kort tid på cannabis, oplevede hendes far på trods af sin sygdom at have både energi og appetit. Det var alt værd. Altså at se min far ikke tabe livslysten, og se min far stadigvæk have det positive sind, og stadigvæk holde modet op på alle andre. Jamen, så vil man jo blive ved. Da Rikke Jacobsen tog afsked med sin far sidste år, var det derfor naturligt for hende at fortsætte i samme spor. Og det er der flere, der er glade for i dag. Det er en hjælpe for os, det var en kæmpe hjælpe for mig i starten. En af dem er Simonetta Tioto fra Næstved, som dagligt tager cannabis i olieform. Jeg sidder med CBD og THC, og det er det, jeg skal for mine diagnoser. I 2006 fik hun konstateret sygdommen fibromyalgi og lider derfor af blandt andet kroniske smerter i kroppen. Store mængder medicin blev hurtigt en del af hverdagen, men det var først, da hun forsøgte sig med cannabis, at hun for alvor kunne mærke en forskel. Det cannabis gør, jamen, det tror man ikke på, når man ikke selv prøver. Det tror man ikke på, at det virker. Det virker fra dag et, fra den første dråbe. Sådan er det gør for mig. Det er realiteten for flere hundrede af pårørende rundt om i Danmark. De positive resultater gør Rikke Jacobsen sikker i sin sag. Og derfor vil hun også fremover kæmpe for at nå sit mål. Jeg har taget en sag, og jeg kan ikke svigte den. Så enkelt er det. Men det bliver op ad bakke for Rikke Jacobsen og hendes kamp for generelt at gøre cannabis lovligt som medicin. For der er velvilje, men ingen konkrete løfter fra det lokale folketingsmedlem Rasmus Horn Langhoff. Socialdemokraten er bekymret for patienternes sikkerhed ved en lovliggørelse. Jamen jeg vil gerne hjælpe, hvis der er nogle muligheder sådan fra politisk hold, men det er jo vigtigt, at de her stoffer, de er sikre. Så derfor så er vi altså nødt til at gå igennem den almindelige procedure, hvor det er Sundhedsstyrelsen, der går ud og anbefaler, hvad man må købe.
I særlige tilfælde er det muligt at få cannabis som lægemiddel, men det er ikke nemt. Lægemidlet skal ordineres enten af en speciallæge i neurologi eller efter særlig tilladelse fra Sundhedsstyrelsen.